Ikke så hurtigt. Gå stille og roligt. Gå stille og roligt. Hold øje. Hold øje. Stille og roligt. I går for hurtigt. Hold øje. Stå stille. Stå stille. Stå stille. Stå stille. Kig hvad der sker. Kig hvad der sker. Ja, vi går lidt videre. Kig hvad der sker. Videre. Gå stille og roligt. Gå stille og roligt. Vent lidt. Gå stille og roligt. De andre skal også lige se. De andre skal også lige se. Stå stille. Stå stille. Stå stille. Vent lidt. De andre, de sidste skal også lige have en chance. Prøv lige igen i det. Ikke er til. Ida, ikke er til, så de sidste også lige ser, hvad du gør. Ja, okay. I må gerne gå langsomt videre. Ja, de første går lige videre. Peter, gør det lige igen. De andre skal også lige have en chance for at se, hvad du gør. Og de sidste skal også lige, Peter. De første står stille. Ja, vi går videre. Stille og roligt, stille og roligt. Monique, gå stille. Skal vi gå videre med? Nej, det behøver ikke. Bare blive stående. Ej, ad. Hej. Hello. Lol. Må lige se. Ja, vi går videre. Ja, kom bare. Nej, kom bare. Stå stille, stå stille. Prøv lige de sidste, skal jeg også lige se, hvad du gør. Det er fordi de første har, det er kun de første, der har set det. Prøv lige at lade de sidste se det også. Prøv lige at lade de sidste se det. Bare lige gør det en gang til. Do it. Ej, kom nu. De skal bare lige se det. Det er fordi, de skal skrive ned, hvad I gør bagefter, Freja. Så de er nødt til at se det. Okay, alle står lige og ser, hvad Freja hun gør. Hold øje med, hvad hun siger. Hold øje med, hvad hun siger. Ja, okay. Tak for det. Ja, vi går lidt videre. Peter, giv mig en krammer. Ja, vi holder øje. Freja og Monique, ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Nej, stå lige stille der. Stå stille. Ned og spis, ned og spis. Har du gjort det? Jeg tænker, Simon.